Jeg har lavet sådan en fin PowerPoint, og det er smart og hurtigt lavet. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at man fik brugt nogle af de her penge på overskriften, der er jo personaleudvikling. Og i forhold til det, så kunne jeg helt vildt godt tænke mig, at man fik undersøgt dybere, hvad for nogle kurser, som går ind og hjælper lærerne til, at de føler sig klar, og de føler sig glade og effektive, når de er på arbejde, fordi så har jeg, og det er bare min mening, så har jeg sådan en mening eller idé om, at så vil lærerne også være mere motiveret og sådan energiske over for deres elever, og det tror jeg er med til, at man får flere til at vælge trading. Og det er ligesom det, vores overskud er kommet af, det er flere elever. Så har jeg også skrevet aftenkurser på, og det var sådan mere med, hvis man for eksempel har en lærer, som kun er uddannet i dansk, og man så bestemmer sig for, at han kunne egentlig godt tænke sig at få nogle timer i erhvervsøkonomi, så man eventuelt kunne hjælpe og aflaste nogle af sine kolleger, hvis der er en, der skal på orlov, eller en, der bliver syg, eller noget af det. Så har jeg skrevet på, at jeg godt kunne tænke mig, at man fik noget teambuilding, og det er igen lidt det her med, at har man det godt sammen som kollega, så tror jeg også på, at man er bedre til at arbejde sammen, og bedre til at hjælpe og dele ud af erfaringer og sådan noget, i forhold til at få en bedre og effektiv undervisning. Og hvad har jeg så skrevet? Jo, så lidt igen det her med, at man kan tage nogle flere uddannelser igen med, aftenkurser, så man kan for eksempel gå ind og sige, at man synes, at nogle af lærerne, der er her, de er måske kun udlært som engelsklærer. Og så sidder der nogen, som godt kunne tænke sig at lære engelsk på et højere niveau. Så kommer noget uddannet lærerne, så de bliver bedre til at lære eleverne, hvis det giver mening. Ja, det er faktisk det. Så hele mit oplæg, det går sådan lidt på, at man skal blive bedre til at udvikle sine elever, eller sit personale, og man skal få det bedre iblandt kollegerne. Lige så tror jeg på, at man får en bedre undervisning. Ja.